Hej. Vi skal have istandsat det lokale her, som I kan se. Hvis nu kameraet kommer lidt med mig, så kan I se det. Vi skal bruge det her lokale i vores idrætsforening til mødelokale, til lokale for gymnastik, for fodbold, for alle dem, der er aktive. For fodbolden kan det være, at vi kan se film, vi kan spille fodbold, vi kan se fodboldkamp, vi kan hygge os hernede, og vi skal have medlemsaftener, hvor vi ligesom spiser hen og fællesspisning. Og lige sådan forældremøder hernede. Men hvis nu lige kameraet lige kører rundt en gang med mig, så kan I se lokalerne hele vejen rundt. Og så kan I også se, at det jo trænger til en gevaldig omgang, kan man sige. Vi skal bruge noget maling, vi skal bruge nogle ting til at gøre det i stand for. Og hvis nu at han kommer med mig herud, så skal I se. Så herude har vi jo vores toiletter. Og hvis han går ind, så kan han tage et billede af det derinde og vise jer på videoen, hvordan det ser ud. Og det er jo klart, at det er nogle ting, som vi godt vil have taget i stand også. Vi har 2 toiletter, så det vi skal bruge for jer materialer, kan man sige, det er toiletter, det er håndvask, det er de ting, der hører til. Samt maling til alle rummene. Så jeg håber, I ser velvilligt på ansøgningen, og vil være rigtig glad, hvis vi vil det også ud.